Det, der hænger på væggen ved siden af mig, er et medicinskab, som er et officielt medicinskab, ved at det er certificeret af den rumænske regering, af de offentlige myndigheder. Men det er lidt et særligt medicinskab alligevel. Det er lavet af den rumænske kunstnerduo Antikamera. Og inde i det her er der ikke medicin, der er til gengæld et svar på noget. Der er svaret på, hvad der skal til for, at man bedriver et godt samfund, man overkommer de problemer, der kan være, og hvad det er, man skal forholde sig til, når man faktisk skal finde en løsning. Det, der er, som var Antikameras indgangsvinkel til at lave den her løsning, som vi skal afsløre lige om lidt, jamen, det var, at i Rumænien og egentlig i resten af Europa og egentlig i verden, har der været en opblomstring af ekstremisme. Og ekstremisme glimrer jo egentlig ved, at det bygger mure op i stedet for broer. Altså, man sørger for at finde de ting, der skiller os, og sørger for at problematisere de ting, der skiller os, mere end at vi finder vejen til hinanden. Og derfor så kom medicinskabet egentlig ind, fordi det er jo et symbol på en nødsituation, men også noget helende. Nemlig, at når man har brug for et medicinskab, så har man jo brug for det, når der er noget galt. Men samtidig, når man bruger det, så bruger man jo egentlig også til at finde ud af løsningen og læge de ting, der er problemet. Men lad os kigge i medicinskabet og se, hvad løsningen er. Der var det. Yes, det var et spejl. Og spejlet viser jo omverdenen omkring sig. Den viser den virkelighed, man er i, men den viser jo også dem, der kigger i spejlet, beskueren. Og dermed har vi selvfølgelig også løsningen på, hvad vi skal gøre, eller hvem der skal gøre det, vi gerne vil have, der sker ved verden. Det er os selv, det er os, der beskuer dette. Og det, vi skal gøre, det er ved den virkelighed, som spejlet reflekterer. Fordi spejlet er fuldstændig objektivt. Det lægger ikke nogen værdidom ind. Spejlet er som sådan ikke ekstremistisk, fordi spejlet jo ikke dømmer, og spejlet laver ikke om på det, som det reflekterer. Det er kun os, der kan lave om på de ting, vi reflekterer over. Og med dette medicinskab af Antikamera, kan vi bruge det til at reflektere os selv, men også at reflektere over, hvad er egentlig løsningen i verdens brandpunkter.